Med Nexus får vi et nyt dokumentationskoncept, og med det også en række nye begreber. Og vi vil nu fortælle om, hvordan vi arbejder med det nye fælles dokumentationskoncept og introducerer dig til de nye begreber. Det nye dokumentationskoncept betyder, at der er en række opgaver som myndighed, det vil sige visitation og rehabilitering, og udfører af fælles om. Opgaver, som tidligere har været adskilt. Det betyder, at der i Nexus er redskaber og skemaer, som myndighed og udfører er fælles om, og hvor begge dokumenterer i samme skema. Du skal nu se en skitse, som viser, hvilke faser en borgers sag er igennem. Undervejs viser vi, hvem der løser hvilke opgaver, og hvor vi dokumenterer fælles steder. Det første, der sker, er, at visitation og rehabilitering modtager en ansøgning fra en borger. Visitator eller sagsbehandler laver så det, der hedder en sagsåbning. Næste skridt er at lave sagsoplysninger på borgeren. En sagsoplysning er i princippet en udredning af borgerens situation, hvor visitator eller sagsbehandler finder ud af, hvilke indsatsområder der er for den enkelte borger. Altså hvilke udfordringer i hverdagen den enkelte borger oplever. I forbindelse med sagsoplysningen støder vi på et af de nye begreber, nemlig tilstande. Borgerens tilstande beskriver de indsatsområder, den pågældende borger har. Det vil sige sig, hvilke udfordringer har borgeren i hverdagen, som vi eventuelt skal understøtte. Der findes 3 typer tilstande. Den ene er helbredstilstande, den anden er funktionsevnetilstande, og den tredje er lokale tilstande, som er særlige for os her i Aabenraa Kommune. Helbredstilstande udspringer af den sygeplejefaglige udredning. Det vil sige sig, de retter sig meget direkte mod borgerens helbred og de udfordringer, der må være i forhold til det. Det kan være forskellige former for sorg, ernæring eller problemer med respiration. Under helbredstilstanden findes også tilstande, som relaterer sig til borgerens mentale, kognitive og sociale udfordringer. Den anden mulighed er funktionsevnetilstande, som dækker over borgerens udfordringer i forhold til dagligdags aktiviteter. Den tredje mulighed er tilstande, som er lokale for os i Aabenraa Kommune, fordi vi bruger samme dokumentationskoncept på tværs af alle forvaltningsområder. Det er disse tilstande, som sikrer, at vi til fulde dækker borgerne inden for handicap og psykiatri. Tilstandene hedder Nexus-tilstande, når du møder dem i Nexus. Tilstanden finder vi i sagsoplysningsfasen, og det er i første omgang myndighed, der opretter tilstanden. Derudover oprettes en række generelle oplysninger, og dem er myndighed og udfører fælles om at udfylde. Dog oprettes de i første omgang af visitator eller sagsbehandler. De generelle oplysninger kan fx være borgerens motivation og mestring, hvilken rolle borgeren har i familien, vaner eller livshistorie. Når visitation og rehabilitering er færdig med sagsoplysningen, træffer de en afgørelse og kan afgive en bestilling. De opgaver, der er blevet beskrevet indtil nu, er opgaver, som bliver løst af visitation og rehabilitering. De er markeret med den lilla farve. Nu skifter vi farve til grøn, som signalerer, at det er opgaver, som udfører løser. Når man som udfører har modtaget en bestilling, laver man som det første den faglige planlægning. Den faglige planlægning er ikke kun planlægning af ruter eller kørelister. Til faglig planlægning hører også udarbejdelsen af de indsatsmål, man skal arbejde efter, og de handlingsanvisninger, man skal bruge. Indsatsmål er de mål, udfører og borgere laver i fællesskab. Indsatsmålene skal selvfølgelig laves ud fra den bestilling, man har fået for visitation og rehabilitering. På den måde er det, som vi kender det fra tidligere. Vi har et niveaumål for visitation og rehabilitering, og så laver udfører en række mere specifikke mål dertil. For at kunne nå indsatsmålene, skal der også beskrives handlinger. Det gør vi i handlingsanvisninger. En handlingsanvisning indeholder en helt konkret beskrivelse af, hvordan en bestemt handling udføres hos borgeren. Handlingsanvisninger kan justeres undervejs, hvis man f.eks. vurderer, at en handling ikke fører til det mål, man har sat. Det næste skridt er udførelsen eller levering. Det er her, det konkrete samarbejde med borgeren foregår. Og her møder vi endnu et af de nye begreber. Når man i forbindelse med besøg hos borgeren har brug for at dokumentere informationer, sker det via det, der hedder observationer. Observationer kan fx handle om borgerens tilstande, indsatsmål eller handlingsanvisninger. Det kan også være, at man observerer noget usædvanligt hos borgeren, f.eks. opkast eller diarré, som man har behov for at dokumentere, og det gør man også i en observation. Efter udførelse eller levering er næste punkt opfølgning. Vi foretager både løbende opfølgning undervejs og en samlet opfølgning, når det er tid til at se på, hvordan det som helhed går med den indsats, der er bestilt. I opfølgning forholder man sig til, hvad der står beskrevet i de relevante tilstande. Og det er her, at opfølgning er det helt afgørende fælles element. Opfølgning er nemlig en fælles opgave for myndigheder og udfører. Helt konkret opdaterer udfører i forbindelse med opfølgning det tekstfelt med beskrivelse af borgerens udfordringer og hvordan man ser det i dagligdagen, som myndighed oprindeligt udfyldte
da tilstanden blev oprettet. Det betyder, at myndigheder udfører her arbejder i et og samme skema, og ikke som tidligere i hver deres særskilte skemaer. Vi skal altså hjælpe hinanden med at sikre, at informationerne om borgerens situation altid er aktuelle og præcise. Du har nu fået en introduktion til det nye fælles dokumentationskoncept og de nye begreber, som du vil møde, når du arbejder i Nexus.